6, 8, 3, 3, 4, Hvad har I lært i dag? At gå simpelthen. Og danse disco. Okay. Hallo. Er det den, det I laver? Ja. Så det er den, der går lige før. Hvorfor er det det? Fordi det ikke er svært. Okay. Hvad er jeres forventninger til fredag og lørdag? At det bliver et godt skuespil. Så det bliver rigtig sjovt, eller hvad? Ja. Fedt. Mega fedt.